okay. Har lidt dårlig belysning, men det går nok. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er ny her på YouTube. Jeg ser faktisk sjældent YouTube, men jeg er begyndt på det igen. Jeg er ikke sikker på, hvordan jeg sådan skal starte den her kanal, fordi det er lidt kedeligt, når man bare sidder sådan snakker. Jeg ved ikke, det synes jeg. Nogle gange er det også hyggeligt. Så jeg kunne godt tænke mig at lave noget på min første video. Men det kan jeg ikke rigtig, fordi... Ja. Jo, jeg kan bare sige, jeg er 12 år gammel. Jeg hedder Maja, det kan I se. Jeg kunne filme, at jeg skulle ud og tage pasfoto. Jeg skal også sende nogle piger. Jeg kan filme lidt af babysitter, det er en god idé. Det synes jeg. Ja, det gør jeg. Jeg skal babysitte på søndag. Hvis de ikke må være med, så lad bare være med at filme dem. Jeg kan lige spørge først deres forældre, om de må være med, hvis de har lyst, selvfølgelig. Jeg skal sige, ja, min livret, det er bollakaj og sushi. 6. efter sommerferien. Jeg er fra januar 2013. Siden jeg var helt lille, så har jeg altid ønsket mig at starte sådan en YouTube-kanal, men jeg har altid sådan ikke gjort det, fordi der har bare ikke været det rigtige tidspunkt og sådan noget. Og jeg har nok ikke så meget tid til at lægge op og alt muligt, fordi at jeg laver tit noget. Jeg skal noget hele ugen, tror jeg, undtagen i morgen, hvor jeg er allerede i gang med at lave en plan med nogen. Så ja, det er ikke sikkert, at der bliver lagt op så tit, men jeg vil gerne gøre mit bedste for at gøre det. Måske minimum en gang om ugen eller sådan. Og jeg går til springgymnastik. Sæsonen er lige afsluttet, men det gør jeg normalt. Og min yndlingsfarve er blå og lyserød. Ja, jeg bor i København. Midt København. Kan man sige det? Det kan man godt. Og jeg har meget familie i Fynland, så der er jeg tit. Det kan også være, at jeg skal filme, at jeg på et tidspunkt derovre. Eller et eller andet. Min fætter, tror jeg det er, har også en YouTube-kanal. Jeg ved ikke, om han har lagt noget op. Men ja, det er bare det. I kan gå ind og følge ham. Det står lige her, hans navn. Og jeg tror bare, det var det. Meget kort video, fordi jeg ved ikke lige, hvad jeg ellers skal sige og sådan noget. Ja.